Ja, jeg vil gerne forklare symbol nummer 22 af Martinus, og det er den evige kosmiske forbindelse mellem Gud og Gudesøn. Martinus har tegnet 100 symboler, og det her det er nummer 22, som findes i den anden symbolbog, det evige verdensbillede, bog 2. Og dette symbol, det symboliserer hele verdensalget. Det symboliserer alt, hvad der eksisterer. Og der er to meget interessante linjer her. Det er altså de to sådan skrå linjer her. De symboliserer grænsen mellem den fysiske og den åndelige verden. Under disse to linjer har vi den fysiske verden. Og herover med den indigo farve, der har vi det, Martinus kalder for mineralriget. Og med den røde farve, der har vi det, Martinus kalder for planteriget. Og med orange farver, der har vi dyreriget. Og her har vi et stykke af det rigtige menneskerige. Og Jesus var jo altså modellen på det rigtige menneske, så derfor, selvom vi ikke har et rigtigt menneskerige nu her på jorden, kan vi gøre os en forestilling om, hvordan et rigtigt menneske er. Og den yderste kreds her, det symboliserer altså det levende verdensalt. Martinus har altså en interessant definition af guddommen. Det er nemlig alt, hvad der eksisterer. Men inden for jødedom og kristendom og islam, der er det sådan, at man skiller mellem Gud og Guds skabeværk. Men for Martinus, så er alt Gud, og Gud er alt. Og vores relation til Gud, det er også det samme som vores relation til hele det omgivende univers. Og symbolet handler om, hvordan vekselvirker vi med guddommen, eller kort og godt, hvordan vekselvirker vi med det omgivende univers. Og man kan sige, at universet eller guddommen har så at sige seks legemer, og det er altså de seks riger. Og vi har jo så her set på mineralriget, planteriget, dyreriget, og så det rigtige menneskerige. Og så kommer vi ind på nogle åndelige planer, hvor den grønne farve symboliserer visdomsriget, hvor det er intelligensen, der kulminerer, og den blå farve symboliserer den guddommelige verden, hvor det er intuitionen, der kulminerer. Og så har vi et salighedsrige, hvor man har nogle skønne erindringsoplevelser, og det går så gradvist over i mineralriget, som så er inde på det fysiske plan. Og trekanten her i midten symboliserer et enkelt levende væsen. Og her ser vi så, at dette levende væsen, det kunne jo altså være et menneske, det har altså også noget hukommelsesenergi, instinktenergi og tyngdenergi, det har altså grundenergilegemer. Her har vi et væsen, som er inde midt i hele det eksisterende verdensalt. Og her har vi så jeget for guddommen eller for det levende univers. Inden for kristendommen taler man nogle gange om Gud og en djævel, og de kæmper med hinanden. Hvis man tager helheden der, så bliver det jo to ting. Så bliver det en Gud og en djævel, som kæmper mod hinanden. Men i Martinus' verdensbillede er det sådan, at hvis man tager summen af alting, så får man altså en enhed. Altså helheden er en enhed. Hele universet er et eneste levende væsen, og der vekselvirker vi med det. Nu er jeg gammel fysiklærer, så jeg elsker at sige, at menneskets bevidsthed, det er et elektrisk felt, og hele universet består af et elektrisk felt. Derfor er vi meget mere forbundet med universet, end mange tror, fordi et hvert elektrisk felt påvirker et andet elektrisk felt. Og der er altså en vekselvirkning mellem hvert enkelt individ og omgivelsen, og det er livets direkte tale. Martinus taler om, at denne livets direkte tale er udtryk for undervisning og opdragelse, men også for kærlighed. Jeg ville altså have sagt, altså både undervisning og, undervisning og opdragelse, det er det, der er lidt besværligt. Men det er også udtryk for kærlighed og underholdning. Livet er jo under tiden også meget behageligt. Men der er altså en forbindelse mellem det enkelte individ og helhedsvæsenet. Og her har vi så ligesom en slags åben kanal. Og der er altså også ligesom her med den violette farve, der er en åndelig kraft, som styrer bagved den fysiske verden. Og det symbolet handler om, det er altså bøn. Og der kan man altså henvende sig om at få løst nogle problemer. Man kan bede om at få kraft, styrke og energi. Man kan bede om, at der skal ske visse ting. Men det er jo kun, det kan kun gå i opfyldelse, hvis det virkelig er til fordel for en. Og Martinus siger, at bønnen har ganske bestemte love. Og i bønnens mysterium, en bog nummer 11, skriver han blandt andet i kapitel 8, der kan laves en videnskab ud af bønnen. Bønnen har ganske bestemte love, og skulle vi gøre det meget enkelt, så vil jeg sige, jamen hvis et menneske beder om noget, der skader helheden, hvis et menneske beder om noget, der skader helhedsvæsenet, jamen så kan helheden jo ikke gå med til det. Hvis helhedsvæsenet opfyldte bønner, som gør, at,
at det går ud over helheden, jamen så er det jo et slags selvmord. Men man kan få opfyldt de bønner, som er til gavn for helheden. Og det, der er humlen i det her, det er jo, at man skal komme over til at få en livsindstilling, hvor man ikke er ude på at være egoistisk og kun at få fordele for sig selv. Man skal ind på en holdning, hvor man ønsker at være til gavn, glæde og velsignelse for helheden. Også om det eventuelt kan være lidt ubehageligt, eller det tager lidt arbejde for en. Og det er jo klart, at så at sige alle bønder, enhver indstilling på, at man gerne vil være til glæde og velsignelse for helheden, de bliver altså hørte. Og der, hvor man skader, de bliver ikke nødvendigvis hørt. Så der findes altså ganske bestemte love. Men personligt synes jeg, at det er et af de smukkeste symboler, som Martinus har tegnet. Og han siger altså, at der findes en utrolig kraft, og Martinus kan i sin foredrag lægge vældig stor styrke ved, tænk hvilken vidunderlig gave, som menneskerne har fået i form af bønnen. Det kan give kraft og styrke og energi, men det kan ikke ændre på naturlovene. Man kan ikke bede om, at naturlovene skal forandres. Man kan ikke bede om, at karmaloven skal forandres. Man er nødt til at få den karma, man skal have for at komme videre i udviklingen. Vi lærer jo alt det, vi oplever, men man kan få kraft, styrke og energi til at tage sin karma og skæbne, ikke sandt? Så det handler meget om, at man i sin indstilling kommer mere ind på, at man vil til gavn og glæde for helheden, og så det ikke skal gå ud over andre. Men det betyder jo ikke, at man ikke selv skal have det godt, fordi vi består også af organer og celler. Vi er faktisk et helt universvæsen, som består af levende væsener. Og hvis jeg har det godt, så har mine organer og mine celler det også godt. Så derfor er det ikke egoistisk at bede om at have det godt. Det er jo altså en fordel for andre levende væsener. På den måde så er det altså også udtryk for kærlighed til gavn for helhedsvæsenet.